simpelthen have Oscar og Alex i gang fra start af. Ja, det skal være der. Det har været indtil videre været to kampe, hvor de lige har skulle finde sig selv. Det er der altså ikke råd til her. Vilster Rydt. Spiller, der er i superform. Oscar Govic. Efter sine spiller, der spiller rigtig, rigtig hårdt. Milton Jonsson. Milton Jonsson, undskyld. Skulle... Snakke, drenge. Ja, husk at snakke. Dejligt kommet frem, at Lockland fortsætter frem til nettet. Yes, let's go her! Kom nu, drenge! Ja, Sepper, der burde være ham, der er i stand til at slå sin modstander, Vilster Rydt, er altså en glimrende, glimrende spiller. Tre sæt mod Vindal og Vaskes ved seneste SM, og vundet en SPT for nyligt. Altså en svær, svær kryds, Lockland han står i. Så allerede. Fint imod her, drengene. Kom så frem her. Chiquita. Ja, der tog til at lave en kicksmash og juble for tidligt. Signaturmovet. Kom så Lockland her, hurtigt. Ui. God serve for Slatterlyt her. Wilson kommer helt ud af position her. Holder sig lige inden for Lockland. Ja. Ui. Fint detalje for Willi her. Dejligt her. Meget, han er meget flere. Ja. Han er lidt Paquito for Wish. Rockstjernen. Kendt for sin signaturguitar. Han sagde til Oscar, de snakkede sammen inden kampen. Det var det der med at forsøge at spille Milton ud mod glas. Og få ham til at arbejde efter glas. Han er rigtig god, når han får meget fart lige på kroppen. Måske lidt mere til at regne med. Nemlig frem, Lockland. Oj, tæt på en holdende spil her. De er også gode, de svenskere her. Ja. Ej, yes, nemlig, Oscar. Helt rigtigt. Godt taget farten ud af Lockland. Igen exchange. Ja. Sådan, Alex. Let's go, Lockland. Nu klarer vi jo en force allerede til den dag. Vi tager gerne helst det svenske Lands Locket. Ej, vi er gode venner med Vaskes. Det er det vigtigste. Lidt endnu i hvert fald. Trykker, det kommer. Øj, den er god ud, den der, mand. Hvor er det ærgerligt. Ja. Han virker da godt nok til at have nogle meget store kvaliteter hurtige hænder, når han får lov til at... Præcis, den overhead, der er lidt. Godt opstillet af Willi her. Nu skal man ikke helt være med. Ja, god bold af svenskerne her. Nu skal de lige have fundet ud af, hvad de gerne vil. Oscar og Alex. Alex skal, Oscar skal i hvert fald beslutte sig for at være med. Ja, der har man lige lød at slå. Ham og Ockels i semifinalen, det bliver 1000. Fed smash! Yes, dejligt her, Lockland. Godt spillet. Der er krummer i det valgbat der. Ja, jeg synes godt nok, han er kommet ud til... Ja. Kom så med den Nikola. Kom så. Så skal det releases. Yes! Yes! Nemlig, lige præcis. Yes. Slatyt, der skal ud af save. Jeg synes, vi begyndte at se noget, der lidt lignede løsningen her. Det her med at få bevæget Willi rundt. Og så sørge for ikke at give Milton for meget fart. Kom og sæt. Yes! Yes, nemlig. Gennem den her foran volley. Sepper kommer virkelig langt ned i benen nu. Dejligt at se. Øj, Lockland, mand. Får du den over? Fed det fælder sig, drengene. Yes, nemlig ud på løbeturen med ham. Dejligt, Lockland.
Fantastisk start på kampen for den store skotte. Helt vildt. Han lever virkelig op til sit navn her, Big Man. Spiller godt nok stort og højt anlagt lige nu. Nej, det er sikkert. Good advice during the match. Der kommer den forhåndsvolley her. Ja, skal virkelig passe på her, for de kan få løftet på et eller andet tidspunkt. Ja, så svært at komme ud af det tryk der. Hvor man spiller bolden. Inde i midten, der er han i hvert fald meget, meget stærk. Kom her, nu skal vi bruge lidt lettere hold, end det har været de to forrige partier. Gode hænder, slet ryt her. Løbeturen med ham igen. Specielt hvis de bliver ved med at spille Milton i forhånden. Den her volley her, den kan de ikke hamle op med til gengæld. Ja, Oscar Sipper her med den her forhåndsvolley. Spørgsmålet er, om vi nogensinde bliver lukket ind til NSPT igen efter det her. Får vi at se. Dejligt her. Hvor er det yes, hvor er det flot spillet af Alex Loughlin. Hold da op. Det er en helt anden Alex Loughlin i den der kamp her. The Loch Ness Monster. The big man, the Scotsman. Det er sjovt, hvor meget mere han smasher på højre side end venstre side. Jamen det er det. Det er helt vildt. Det er helt vildt. Den skotske bede, det er den er god. Gennem den forhånd. Forbandede forhånd. Godt spiller også her. Kom så ud i hegnet med den. Spacer sig lidt her. Sindssygt point det her. Helt sindssygt bold. Rigtig momentum bold. Yes! Man! Sorry. Rolig den her bane, men det er klart, at Heine, ligesom så mange andre center i Danmark, har måske en gang imellem blevet sparket lidt til. Her diverse vrede paddelgængere gør altså, at nogle gange, så kan de få sådan lidt et... Kom så, Loughlin. Ja, god power for Milton her. Fældt slået. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at se dem spille lidt mere på Vildsler Lyt nu her. I hvert fald undgå den forhånd for Milton. Bryce sidste weekend. Tak, nemlig. Simpelthen så meget ro power det håndled der. Ville bliver tilbage her. Ja, det kommer til at spille ham lidt for højt der. Yes, dejligt. Det der bounce, vi har brug for. Ja, så skal han overspille venstre side. Det gjorde han jo fint sammen med Lilleøre. Lidt ud af balance, så lidt. Jeg tænker ret lækkert lavet det her. Og så Loughlin. Jeg skal på med den forhånd. Prøv at se Loughlin, hvor langt han kommer frem nu her i den her kamp. Fantastisk at se. Simpelthen så dynamisk forsvar. Den er så varieret. Ja, den er tak. Den er ude. Den er ude, mand! Nej. Easy ude. Kæmpe. Tydeligt at se. Jeg vil ikke vise det til strækken. Nej. Så bliver det til det. Der går vi altså ikke lige ved at bruge den der. Ja, det gør vi. Helt tydeligt ude. Fed retur. Prøv at se ham der. Dynamisk. Ja, ved du hvad, det er fint det der. Potentielt set kunne have været med til at føre til et break. Nu skal de altså holde fast her, Oscar og Alex. Milton bliver pumpet i baghånden. Godt stået mod Oscar her. Det er dejligt spillet Oscar her til gengæld.
præcis. Nemlig. Han må være tight på nede i Lockland. Helt andet dynamisk forsvar i den her kamp. Lockland! Dejligt spillet, Lockland. Yes! Sådan! Kom nu! Kommer altså lidt reaktioner ud her fra Willister Rydt. Ja, det var fornøjelse. Hvad er det, han er så sur over? Baghånd der. Så tale med. Igen. Altså nogle store huller, der åbner sig, når han bevæger sig så langt ind på Willis side. Ah, det er flot af Willister Rydt, det der. Lidt for stærkt. Ja, det gør. Det her der er opskriften. Nemlig. Sådan, Alex. Nemlig. Dejligt det der. Selv når du forsøger at lokke efter parater der. Altså ind og vise noget her. Vigtigt at formelle sig lidt ind igen her. Igen her i forhånden, Lockland. Friendly bounce, Heino. Frem at være tight på nettet, Alex. Helt frem. Ej! Ej, det er mega. Ægte momentumpoint til den skotske vedløbsting. Se en selvtillid, mand. Ej, fantastisk, Lockland. Nej, var det godt set her. Og det er jo så prisen. Helt kort aftræk. Prisen Milton også betaler for. Jeg er enig. Det er jo den her svære opgave med. Prøv at vende spillet. Milton oplever det samme lige nu. Spiller bevidst udenom ham. Specielt hans forhåndsvolley. Forsøger at løse og komme ind i kampen alligevel. Ej, hvad godt spillet nok, hvad? Sikke i tempo. Sikke en bold. Her. Dejlig løs af Sepper her. Nemlig lige præcis det her. Vi har haft god succes med. Vandes point. Yes, man! Let's fucking go, man! Milton. Ej, hvor han kan! Bye bye. Yes. Sæt bold her. Satans. Kom,
tak, Alex. Smash nummer 10. Og det er jo nærmest, hvis vi skal nævne én ting indtil videre den her kamp, der virkelig fungerede for os, så har det været den her smash her. Fantastisk, Lachlan. Dejligt. Så svensk momentum her. Det ser jeg godt, Lachlan. Løbe. Spiller Sepper her. Igen her. Se hvordan skiftspillet bliver skiftet, ikke? Der var alt i højre side. Nu alt i venstre side. Dejligt forsvar, Lachlan her. Kom så. Kom nu momentum bold til danskerne. Yes! Yes, nemlig. Ikke nettet der, eller hvad? Dejligt Sepper her. Ja, tak. Lidt som bare har været at spille den i midten. Der har Milton altså bare stået klar med den her foran, så var lige simpelthen bare lavet det ene point efter den anden. Sådan, Alex. Øj, hvor er det godt reddet den. Lidt. Dejligt. Dejligt slået også i her. Han når... Han tror egentlig bolden over, men han er så hurtig, at han når at adjust. Videre. Gå efter bageren den her gang, Alex. Døb nu ud, Alex. Det forstår jeg simpelthen ikke. Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Nej, det er helt sort det der. Den er ude? Den er jo klart ude, mand, altså. Skal han altså med frem her. Stiller. Skåsmen! Sådan, Alex! Ja, så kommer han altså frem her. Ja. Ja. Hvor var det, han spillede ham? Jeg tror, det var... Ja, det var sgu en forhold til Arena. Det er jo ens for alle spillere. Oh, nej. Yes! Yes! Efter en mirakelredning af Vilstad Rydt. Symptomatisk. En forhåndsvolley. Plano smash, der afgør det.